Hej, jeg hedder Trine, og jeg vil lige vise jer, hvordan man renser sin hud, og hvordan man bruger sine renseprodukter bedst for at få renset huden rigtig godt i dybden, og efterfølgende, hvordan du benytter dine produkter, sådan at din hud for det første optager produktet meget bedre, men også ikke behøver at bruge så meget produkt. Hvis du nu har investeret i nogle rigtig dejlige dyre produkter, så er det jo vigtigt, at det trænger fint ind i huden. Og der vil jeg lige give jer nogle råd til, hvordan det gøres bedre. Jeg starter med en skin tonic, og jeg bruger faktisk den her skin tonic til at fjerne min øjenmakeup. Og der vil jeg sige, at det er altså ikke alle skin tonics, man kan bruge. Fordi der er nogen, der er lidt kras. Dem er jeg ikke så glad for. Men dem, som for eksempel indeholder rosenvand og så videre, jamen dem, som er naturlige, der kan du altså sagtens benytte dem rundt om øjenomgivelserne. Så jeg holder lige et øjeblik, så jeg ikke slider for meget på mine øjenvipper. Så jeg lige sådan blødgør dem. Og så indefra og ud. Indefra og ud. Og det der også er, jeg er godt klar over, at når man bruger en øjenmakeup fjerner, så er der tit og ofte olie i. Problemet med det er sådan set i sig selv fint nok for ligesom at fjerne en standhaftig mascara eller makeup. Men det som der kan ske, det er, at man mange gange får sådan en hinde på øjet. Og det er altså ikke særlig rart. Det kan vare hele dagen faktisk, hvor man går og har sådan en sløret syn, og øjnene bliver irriteret. Så det er faktisk ikke noget, jeg er særlig stor fan af. Men det er klart, bruger man vandfast mascara, som virkelig sidder godt, så bliver man nok nødt til at bruge noget, der er olieindholdigt. Men ellers så prøv at undgå det omkring øjnene. Godt. Jeg finder lige min renseskum. Jeg elsker renseskum. Jeg elsker konsistensen. Jeg elsker den her fløjelsblødhed, den har. Bare et pump. Dejligt drøjt. De produkter, jeg bruger, er meget drøje. Og så bare ud i ansigtet. Og så gør jeg faktisk det, at jeg lige lader den sidde et øjeblik. Gerne lidt ned under hagen også. Der sidder tit og ofte også en masse urenheder, porer, som står åbne og så videre. Så ned og rens under hagen også. Så lader jeg den lige sidde et øjeblik. Og det gør jeg, fordi den her mousse, den blandt andet også er antibakteriel. Så den går lige ind og renser lidt ekstra ved lige at sidde på huden et par minutter. Så tager jeg lige lidt lunken vand. Og jeg bruger sådan en renseklud her. Sådan en dejlig økologisk dansk produceret renseklud fra Bejlon. Og du kan også stå og massere rensecremen ind i huden for at øge blodcirkulationen og for yderligere rens selvfølgelig. Man kan også bruge den i badet. Der plejer jeg faktisk at bruge min. Når det er, at man ikke har ret meget tid, så er det godt at have den stående i badet, så er der ikke rigtig nogen undskyldninger. Når du har shampoo eller balsam i håret, så kan du lige rense dit ansigt med en rensemælk eller rensefoam, eller hvad du nu bruger. Rensegelé. Bare ikke sæbe. Sæbe, no go. Det ødelægger fuldstændig din pH-værdi i huden. Og
hvis det er, at du i forvejen har en sart hud, og du døjer med en ubalance, altså du får udbrud og urenheder, så skal du virkelig holde dig væk for sæbe. Godt. Jeg tager lige skin tonicen igen, og det gør jeg, fordi at jeg skal lige neutralisere vandet i mit ansigt. Vandet er meget hårdt, især i Danmark. Så lige for at neutralisere det, og sørge for, at min hud den er godt fugtet, så allerede her, der starter jeg med min fugtbalance i huden. Den starter allerede ved rensen. Så du må ikke føle, at du sådan er stram, når du putter creme i ansigtet. Du skal faktisk være fugtet. Så jeg putter den ud i mine håndflader. Bruger ikke vatrundal ud i håndfladerne. Og så bare tryk ind i huden. Du må også gerne tage din hals med. Halsen er altså også vigtig. Den ældes jo lige så hurtigt som vores ansigt. Og så når huden stadigvæk er fugtet, så skynder jeg mig lige at tage min serum. Så lige et pump af den. Der skal ikke bruges ret meget ud i ansigtet. Lad være med at køre det rundt i din hånd på den måde, fordi der er så meget spildprodukt i det. Og hvis du bruger nogle dejlige produkter, der virkelig batter, som jeg gør, så er det om at bruge dem nøjsomt og sparsomt. Du behøver slet ikke at bruge særlig meget for at få den effekt, du skal have. Du skal bare gøre det rigtigt. Så for lige at opsummere, så er det rigtig vigtigt, når du har renset din hud, så bruger du en skin tonic, som jeg kalder en lotion. Og det gør du i håndfladerne. Og så fugter du simpelthen din hud med skin tonic, neutraliserer vandet. Og så er huden klar til at få serum. Og hvis du spørger mig, så er serum altså et nøgleprodukt til en smuk hud. Fordi en serum trænger altså 3 gange dybere ned i din hud og holder på fugtindholdet i huden og gør, at din hud den indefra er mere pustet op, så den er god til at få udlignede linjer. Fordi det hele handler om for en god hudpleje, det er fugt. Fugt. Og så er det bare, hvilke produkter, der giver dig bedst fugt, og hvordan de trænger bedst ned i din hud. Godt. Så går jeg ind og bruger en dagcreme. Og igen, som I kan se, jeg doserer på mine fingre. Man kan også bruge en spatel, så man ikke får bakterier ned i. Især godt til en reaktiv hud, altså en hud, der er meget sart. Og så smører jeg ud. Jeg bruger en creme, der hedder Lift Summum lige i øjeblikket, og den er bare guld værd. Den har også guld låg på. Den er bare så lækker. Undskyld, jeg skal lige hoste. Jeg er lidt forkølet, men det værste er over. Nå. Så er min hud bare så fin. Og det der er med en hudplejerutine som den her morgen og aften, det gør, at din hud den bliver sundere og sundere. Hvis du starter ud i et forløb, hvor din hud har været i ubalance i rigtig lang tid, så tager det noget tid. Det kan tage flere måneder. Det kan faktisk også godt tage et år at få huden i balance. Fordi du skal tænke på, at alle de år, den ikke har været i balance, jamen, der skal altså noget kontinuerligt hudplejerutine af de rigtige produkter til, for at få den effekt, du gerne vil have. Og for ligesom at genopbygge hele huden igen, og hudens balance. Det tager altså noget tid. Men for de flestes vedkommende vil jeg sige, at man mærker det for det første efter en behandling nede hos os. Meget hurtigt, med det samme faktisk. Og så det her med, når du benytter dine produkter, der vil du kunne mærke det allerede den første uge. Du vil også kunne se det, og du fornemmer, hvor luksuriøst og lækkert det er. Altså du kan simpelthen se din hudstruktur ændre sig, når du
gøre det, jeg anbefaler dig. Så mit største fif i dag, det er rens og lotion. Alfa Omega. Fugt din hud med en lotion, efter du har renset den. Brug en serum. En serum, som selvfølgelig passer dig. Brug serum, mens din hud stadig er fugtet. Så trænger den længere ind i din hud. Meget vigtigt. Og så din dagcreme på bagefter. Og selvfølgelig så bruger man også en øjencreme, hvis man har et behov for det. Og der bruger jeg en, jeg vil lige tage den her. Jeg bruger en gelé. En gelé, som går ind og også er lysreflekterende og indeholder noget anti-age, så den går ind og fjerner mange af de små linjer. Og så frisker den simpelthen øjenomgivelserne op, så hvis man har trætte øjne, så er den bare så god. Og så det der er med en gelé, det er, den kan man faktisk lægge helt op til øjet. Det kan man ikke med en creme. Det må man endelig ikke gøre, fordi en creme kravler på huden. Så i løbet af dagen, så vil du faktisk, kan du opleve, at du får cremen ind i øjet, og så begynder dit øje at blive sløret igen. Og det skal vi helst ikke ud i. Men med en gelé, der kan du altså lægge den helt op til øjet. Og det er så dejligt at få frisket øjnene op. Det er som regel dem, der er trætte. Det var lidt herfra. Nu er jeg klar til make-up. Og det vil jeg vise jer i en anden video. Så klik videre på videoen. Og dejligt, I følger med. Jeg håber, I kunne bruge det. Ha' en dejlig dag. Hej.